Vi skal finde en mere. Hvem var det? Det var hernede. Ja. Yes. Så er den lidt lang. Hej, hvad hedder du? Jeg hedder Marike. Marike? Ja. Marike, hvad står der på din boks? Overraskelse. Der står en overraskelse. Hvad kan det være? Hvad kan det være i dag? Forhåbentlig noget godt. Ja, sidste uge der var det jo en rejse, men i dag der er det et ninja-kursus! Yes! Sådan. Så du skal ud og være ninja, men samtidig så har du også lige vundet retten til at trække et tal mere her i spillet, så du må gerne sigte efter et nummer nede på pladen, og så bare kaste. Så skal vi se, hvad der kommer i spil. 58! Nummer 58. Skal vi lige se, hvad der står på ninja-sedlen? Hvor skal du på ninja-kursus henne? Det står der ikke. Det står der ikke? Det er nemlig hemmeligt. Sådan er det, når man er ninja, nemlig. Det hedder Bur Yin Kan Sanshin Jojo. Tillykke med det.